Kasper, kan du join mig? Luk røven, mand. Så skal du ikke tale. Der står nemlig, at jeg kan ikke gå ind i venner. Jeg kan ikke gå ind i friends. Du har heller ikke nogen. Det er fordi, du har kanet på din PlayStation. Jeg er i online lige nu. Du har ikke net på din PlayStation. Hvad mener du med det? Prøv at tjekke din internet på din PlayStation, du har ikke noget net på den. Det er sgu da rigtigt. Hvordan kan jeg overhovedet snakke med dig? Jeg har ikke noget på din PlayStation, du snakker med. Jeg er din PlayStation. Du er... Jeg er PlayStation. Steffen, jeg har indtændt internet. Gør noget ved det. Yeah. Hvorfor er du i GDK? Jeg ikke er. Jeg kan få Kasper til at invitere dig til en crew igen. Det må du gerne. Eller, det, sådan skal jeg jo ikke sige. Det må du gerne. PlayStation. Du er ikke online på min liste. Men du er, eller PlayStation, du er inde i min session. Skifter. Ja. Men du er ikke online på min liste. Hvad er det for en liste? Friends listen. What? Har du prøvet at gå ned? Yes. På side 2? I can invite you to... Det må du gerne. Inviting Ubuntu Help Guide to Gaming Ammunition DK. Yes, please. Plus. Kasper, jeg har ikke noget internet. Jo. Nå, nå. Jeg kan kun grine monotomt. Hey. Wow, I could kill you with one shot now, man. Pew, pew, pew. Pew. Oh no, my tire is flat. Yes, I'm very sorry about that. You must have a new tire now. Hov, vi skal da ind til det der film nede. Det her ind. Til venstre. Tak. Hov. Lige ud. Venstre. Mange tak. Now I'm lying on the cold hard ground. Na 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 na. Den er skide skildpadde. Det er sådan min stemme den har været her på det seneste. Ja, det kender jeg godt, tak. Du har været lidt sløj. Ja. Now I'm lying on the cold hard ground. Er du helt derovre? Hvordan er det du kommer derop, Kasper? Herop. Ja. Ej, så dør jeg. Jamen, jeg er jo lige nedenunder. Nu har jeg løbet hele dagen. Uden at komme ind. Pølseskin. Hvor fanden er du henne? Jeg er inde. Ja, det kan jeg godt se. Men kan du prøve at kigge ned på kortet, hvor jeg er henne? Jeg er lige henne ved dig. Ja, men hvordan kommer jeg op til dig? Ind til dig. Nu skal jeg lige prøve at kigge. Kan jeg ikke gøre det her? Jeg tror så godt, jeg kan komme den her vej, Kasper. Ingen der siger... Hvor fuck er det her? Hej! Jo, hej! You can always use the ladder. I will use the ladder. Slatter. Salater. Salater. Og der er mere op. Når du gik bare op på den her, hva'? Ja, der var bare en stige. Eller en almindelig trappe. What the f... Nå der. I can show you my worm. It's bigger than most of all the purple. If you want, you can touch my ring ding dong, my ding a ling, my bang a lang ding ding bum. You can get to touch my dong, bang a lang a ling bum bum.
You can only touch it once, bum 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 bum. And if you like it, put it in your mouth. Put it, put it, put it, put it, put it in your mouth. And if you like it, put it in your mouth. Put it, put it, put it, put it in your mouth. For the bullet, but I. Yeah, the heart. Og nu døde jeg. Hvorfor kan man ikke spawn inden der, hvor man var? Bah. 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 Jeg overlevede. Fedt. Der er en campingvogn herhenne, Kasper. Ja, det er så. Jeg kan ikke komme ind i den, fordi jeg retarderer. Sådan der. Og brug retarderet på det. Der er bananer og alt muligt herinde. Og oh, bananer, der er formet ligesom en pik. Bananer, der er formet ligesom en pik. Kom. Ja. Kom. Kom. Jamen, jeg er politiet efter min mor. Kom. Nej. Kom. Kom ja. Her. Kom. Ja. Kom. Her inde i den her campingvogn, så er der bananer for dem ligesom tidsmænd. Kom, se. Jamen her kigger på dem. Har du set bananerne? Eller bananen? Mm. Det er så fint. Rockstar. Åh, trælerbener. Det er godt gået med bæks. Hallo? Ja, jeg går lige ud. Eller prøver jeg at stå og sælge alle mulige der. Kan jeg købe en glaseret donut? Du skal smage rørt. Kan jeg købe en glaseret donut? Ja, det gør du. Ja, det gør du godt. Nam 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 nam. Og der tabte jeg den. Han tager en bid, og så smider han på jorden. Det er nok til mig. En bid, det er nok. Så er man faktisk mæt. Der ligger bare to fulde chokolade bare ude på jorden lige foran ja. Bæksen. Spild af ressourcer. Jeg giver en lift. Gør du? Det er ikke sådan en lift, der lyder.